Er det ikke på tide, at vi som muslimer kommer ud på gaden og forklarer folk om, hvad er islam? Så kan man spørge sig selv, hvordan skal det her gøres? Dette gøres ved, at muslimen aktivt går ud, kalder folk til islam, ved for eksempel at give Koranen ud, give bøger ud på dansk omkring islam, som vi har set i mange andre byer, i København, Odense, men det er ligesom om Jylland ikke rigtig helt har været med. Så her vil vi gøre en forskel, og forskellen den sker ved at gøre noget aktivt. Og det er ved, at vi har startet et samarbejde med Dawa Norge, som er en organisation i Norge, som har kaldt muslimer til islam igennem flere år, og har meget stor succes med det. Så vi regner med, at med jeres hjælp og støtte, at vi inshallah kan opnå den her mulighed og komme ud og give da'wah til danskerne og forklare dem om, hvad islam i bund og grund er.